inviteret folk til man kan godt kalde det en udviklingsdag, hvor man snakker om, hvad er det af ting, man har lyst til og interesse for, og der skal ske i ens eget boligområde. Den her dag skal være med til at inspirere. Den skal være med til at I ligesom finde ud af, at jeg kan også gøre en forskel. Det behøver ikke at være, at man ser i afdelingsbestyrelsen, eller man kommer til noget hver uge eller noget, men at man kan være med til at skabe en idé og være med til at udvikle den sammen med de andre beboere. Idéer, som skal sættes i gang, måske allerede om et par dage, om nogle måneder, nogle år. Det gør, når vi tænker langt frem, vi må også godt tænke her og nu. Formålet er at blive rystet lidt sammen på kryds og tværs af de her forskellige afdelinger. Så I skal ud og møde en nabo, som I kender i forvejen. Og I får cirka 2,5 minutter til at have en dialog derude. Vores gruppe her skulle meget gerne komme op med 3-5 idéer eller flere. Det er alt efter, hvad I har på hjertet. Vi er samlet i dag, fordi der er rigtig mange gode kræfter ude i boligområderne. En masse beboere, som har en masse idéer. Vi som Boligsocial Helhedsplan har også en masse aktiviteter og tiltag, der bliver gennemført derude. Det vil vi gerne skabe noget synergi og sammenhængskraft med. Så vi kunne rigtig godt tænke os, at de beboere, som har alle de her idéer, at vi lytter, og at vi formår at sammentænke det og skabe noget fællesskab. Nogle idéer, som kan være med til at fremme det sociale liv, fremme det fællesskab, der er, og få tingene til at vokse sammen. Hvis jeg kommer, så kommer jeg som en, der ved, hvem jeg er. Og derfor har jeg lettere ved at stemme. Hvis alle naboerne de snakker bedre sammen, og vi kunne samle de små børn, f.eks. klub og lave sådan små legepladser til dem, så kunne vi få et stærkere sammenhold. Så jo mere sammenhold, så vokser børnene op et bedre forhold. Det vil gøre, at de vil snakke bedre sammen, og så får vi mindre problemer, når de bliver ældre. Som etnisk. Nogle gange det er svært, at vi forstår sønderjysk. Ja, men vi snakker rigsdansk. Det er en god start, fordi vi kan godt forstå rigsdansk. I dag, jeg tror, det er fantastisk, fordi vi møder hinanden lidt anderledes. Og vi diskuterer nogle ting, vi har bekymret lang tid. Hvis du har ikke udlagt det, så er du tør nu. Du står varm og tør. Så er det begyndt at værke med dem. Man skaber bevidsthed. Ja. Skaber bevidsthed, ja. Brian, var det noget til det her? Jamen, det var det. Altså, den skulle så ligesom hænge sammen med en eller anden kampagne, og så siger nu laver vi det her, nu skal vi prøve at se. Og hver gang det her går i stykker, så er det altså nogle penge, der går til at reparere det her, som kunne have været gået til nye legepladser, til aktiviteter, til et rum eller et eller andet. Altså. Og for eksempel lave en klub, hvor man underviser hinandens børn, eksempelvis. Og man siger, at du er god til matematik, så laver vi en dag i ugen, hvor de unge eller børnene kan komme og så få hjælp til matematik. Jeg var fra starten lidt skeptisk af, men jeg må indrømme, vi er efterhånden nået derhen til, hvor vi begynder at tro på, at det måske kan have resultater. Mit drømmescenarie, det er, at alle dem, der har været med her i dag, at de går hjem og er blevet inspireret af det fælles samvær og tænker, yes, vi kan godt lave endnu flere ting. Og jeg kan faktisk selv være med til at bidrage til, at det har blevet endnu rarere at bo. Wallah, det er lidt flot. Ja, det er flot. Har vi startet til slut? Er der noget tilføjelse? Jo, jeg har. Nej, det vil jeg så gøre. Nå, nu er det der. Os og Kenneth Hein. 50 and 50. Så kan man jo godt lave klubben i området og lave aktiviteten et andet sted. Og det er noget, vi vil sætte fokus på også, det er, at man laver en klub, en madklub eksempelvis. Det kan være på en skole, eller det kan være et eller andet, så kan klubben jo godt ligge ude i området og sige, vi går over og laver noget over på sundhedscenter eller på Hummelskolen.
Så har vi en stor vision. Vi har en hel del aktiviteter, som virker. Det kunne bare godt være dobbelt så mange folk til det. Det mener vi, at det er simpelthen, vi skal have noget hjælp til at få det kommunikeret ud. Det skal nok stå på mere end dansk. Vi tror lidt over, at børn de har en kæmpe rolle i, hvordan forældrene også omgås. Og et børne-OL, det er sjovt, og det kan børn, og de kan godt lege med hinanden ligegyldigt, om det kommer fra den blok eller den blok. Så det prøver vi først i vores egen lille område. Og så vil vi gerne, hvis det lykkes, invitere jeres afdelinger med, hvis I også kan stille med nogle små hold. Vil I være med til at lege lidt? Når I arbejder så hårdt. Så det handler om, at I får en lille instruktion, så skal I prøve den, så får I en ny instruktion og en ny instruktion. Bo, jeg skal bruge dig. Det handler om, at man skal tælle til 3, og det skal man gøre sammen. Så man starter med, at du siger 1, 2, 1, 2, 3. 3, 2.